Jeg er en glad mand. Jeg kan nu læse, hvad der står på min mobiltelefon uden læsebriller. Og jeg kan se normalt. Jeg kan også se langt og kort. Fordi vidste du, at man kan blive blind af stress? Og det kan jo være fordi, at min stress nu er helt nede på 0. At jeg har fået mit normale syn tilbage igen. Jeg kan også fortælle, at jeg har stort set haft mange øjensygdomme. Jeg har haft grå stær, nethindeløsning og et stressøje, som var ved at gøre mig blind. Ja, jeg var også ved at blive blind af grå stær, men på grund af, at jeg blev helbredt i tide, er det nu lykkedes mig at få et normalt syn igen i en alder 58 år. Det er sgu da meget godt klaret. Så det kan jo være, at alt det her corona og nedlukning har haft en positiv virkning, at når man ikke skal lave noget, eller man bare skal blive hjemme og lave ingenting, og du kan sove og stå op, når du har lyst til, så forsvinder stressen. Stress helt, ikke fordi du kan dø af stress. Det er bare det, jeg vil sige. Det kan være, at de latterlige coronarestriktioner har reddet mit syn. Bare det, jeg vil sige. Men jeg går altså ikke ned og tager en vaccine, fordi så kan jeg risikere, at måske skal have nogle bivirkninger, og så bliver jeg blind igen, og stresset, og så bliver jeg først syg og skal til at gå til undersøgelser hver tredje måned af vaccinen. Nej tak. Jeg har gået til undersøgelser nok med min øjne.